Den er grum, den her. Fuck, den er sejt med fint. Fuck, den er fint. Nej. Jamen, hej og velkommen til. Denne gang der er jeg taget over i Spillotsen og har været her nogle dage, hvor vi har snakket lidt om coronakrise, og det får jo en masse konsekvenser for os alle. Så det vi snakker lidt om, og i den anden er håret også røget. Så det håber jeg kan lide, det nye design. Det er fint. Jeg har haft et par gode dage her sammen med alle gutterne her fra Spæge, og Jagt- og Fiskerimagasinet Nord for København har også været. Det har været sindssygt hyggeligt, vi har fået gode bøffer og snakket en masse røverhistorier og løjet om, hvor store alle vores fisk er osv. Det har simpelthen fint. Vi har også fået en ny stang hjem her i Spæge. Det er en ny laksestang, som er lidt kraftigere end dem, vi har haft indtil videre. Det er faktisk den, vi skal ud og prøve at give noget gas med det. Jeg prøver, om vi kan få en laks på. Og så skal vi ud med nogle gæster, og dem skal jeg faktisk ud og mødes med. De er faktisk kommet ud her i gårdspladsen. Så den går jeg lige ud og hilser på. Så får jeg lige lagt en slagplan for, hvad der skal ske. Det sejler allerede for mig. Så det er super. Velkommen til dagens gæster. Det er Just Fishing. Super fine fyre, som laver noget rigtig, rigtig godt fiske-tv inde på Just Fishing inde på YouTube. Det er altså hatten af til jer for at lave noget rigtig godt content. Og også for rent faktisk at få skubbet noget ud. Fordi det har jeg måske været lidt dårlig til. Så, det kan jo så diskuteres. Så det er igen det der, altså hvis man er til, der kommer noget ud sådan en gang om året, så selvfølgelig blive på Andreas kanal. Men det kan vi godt lide. Foretrækker man, der kommer noget ud sådan 1 til 2 gange om ugen, og er man til high quality fiskefilm, så kunne jeg anbefale lige at komme over. Så selvfølgelig stadigvæk blive ved Andreas også. Prøv at gå og tjekke det ud, og vi har faktisk også snakket lidt om, at den her gang, jamen det kan være, at du vil snakke lidt om det, i forhold til, hvordan opbygningen bliver af det her lille lakseprojekt, vi skal have i gang i her. Ja, for det bliver jo lidt specielt kontra, hvad vi ellers plejer. For det her, det bliver faktisk 2 episoder, hvor vi prøver at lave sådan noget lidt cross-content på vores kanaler. Så første episode, det bliver på Andreas kanal, og det bliver i dag, hvor vi skal ned og vi skal claim nogle shelters, og vi skal slå et leje, og så skal vi jo fiske lidt. Forhåbentlig fange nogle laks. Og så i morgen og i overmorgen, altså lørdag og søndag, det bliver så på vores kanal. Så I kan simpelthen se med i episode 1 her, og så skal I lige over på min kanal for at se episode 2, og det håber vi selvfølgelig, at I gerne vil gøre. Ja. Yes. Og der kommer link ned i beskrivelsen her, videobeskrivelsen til kanalen, og så til sidst i videoen, der kan I klikke direkte videre på den. Der kommer et link op. Yes. Ja. Der vil komme lidt ekstra opgang her de sidste par dage med nogle friske fisk, og det håber vi så, at vi kan rykke på at få en af dem. Det er stadig store fisk, men få. Så det vil sige, hvis vi render ind i en, så er der altså chance for, at det er en... så er det typisk en rigtig stor igen. Det skulle i hvert fald meget af tiden, der er det 90 plus. Det kan vi godt lide. Fedt. Det er fedt. Det er rigtig fint. Oprindeligt, så sagde jeg jo til gutterne, at vi skal sove inde i Spillotsen. Ja. Og det er pissehyggeligt. Der er varmt inde, og der er tørt. Og det lyder faktisk rigtig godt. Ja, efter vi lige har været på Langeland, og du har ligget der frosset hele natten, så altså det der med at komme inden for et hus og have sådan det lyder faktisk rigtig godt, ja. Altså det lyder jo totalt luksus i vores ører. Men så tænker jeg, det synes jeg faktisk var en rigtig dårlig idé, at vi skulle have det så dejligt rart indenfor, så vi skal faktisk ned og sove shelter, og det har jeg så glemt at videreformidle. Så nu er der 2 gutter her, der ikke har noget at ligge på, og det er også lidt svært lige at finde noget at holde sig varm med om natten. Så det skal vi have løst på en eller anden fed måde. Og jeg beklager. Ja, det er jo professionelt, kan man sige, og det er jo hvad der sker. Ja, men det er sådan, det er, når man arbejder med mig, så må man forberede sig på det være. Ja. Men vi finder ud af, hvad vi gør. Vi skal finde nogle madrasser, og vi skal freestyle lidt, og så ses vi ned på shelterpladsen. Lige præcis. Ja. Har du ikke taget håndbremsen på den? Nej, jeg tager aldrig håndbrems. Det er da som... Hvad skal man med en stor bil? Det er den, der er lavet til. Jamen, just asking. Nu er der så heller ikke mere plads. Hvis I vil have nogle af de her fine lægunderlag, så skal I bare gå ind på Just Fishing. Dem har de i webshoppen. Alle farver, alle størrelser. Det er fandme fint. Jamen, prøv. Let's go. Ja, det er super. Var det her et smæk? Nej, lidt vold. Sådan der. Super. Så er vi kommet ned på Boriskrog Shelterplads, som er et dejligt sted her på Borisstrækket, vi skal nu.
hvor jeg har brugt rigtig mange nætter, dengang jeg var ung og frejdig og stadig havde noget hår på hovedet. Det var mega ensom. Jeg var faktisk ret ensom. Så jeg tog herud, fordi laks de forstår mig, og jeg forstår dem. Som de eneste. Ja. Jeg kan godt lide fisk, jeg er meget til fælles. Men planen, det er jo, at vi skal få nogle laks. Og så har vi snakket lidt om, at i dag det kunne være ret fedt at give jer nogle tips omkring gradet, vi går og bruger. Og altså, vi kan godt løfte sløret en lille smule for stængerne. Ja, men altså, nu sagde jeg det også lige i introen, at hos Bay har vi fået nogle nye stænger hjem. Og det er fordi, at mange af jer derude, som har købt de gamle stænger, der har været nogen, der har kommet med en forespørgsel på en lidt kraftigere klinge. Dels til Norge, og dels derhjemme i høj vandføring og med de store forslags her. Så det har vi lyttet til. Og så har Torben, som er min kammerat, den anden, som er med på det her udviklingsprojekt på Space Bindestængerne. Vi udviklede den her klinge sidste år og var i Norge og testede i Gavla, for eksempel den kunne stå distancen. Og nu er vi færdige. Det er det færdige produkt, og det er i shoppen på Spay, og Just Fishing har også. Vi har også fået et parti ind, ja. Og jeg vil sige, nu er jeg gået med den her stang i dag, og altså er kun imponeret. Og det er ikke kun fordi vi har dem på shoppen, det er faktisk en pisse lækker stang. Mega positiv overrasket. Det er så sødt. Ja, jeg ved det. Men nej, altså efter at have haft den i hånden og gået med en hel dag, så er det en mega fed stang. Altså fed aktion. Nu har jeg ikke fejlet fisk på den endnu, vel, men fandme fin stang. Senere på dagen, der vil vi snakke lidt om det generelle setup. Hvad bruger vi af spinner? Hvordan rigger vi det hele op? Linevalg, hjul og selvfølgelig stangen også. Yes. Og hvad skal man bruge til laksfiskeri, og hvor er det vigtigt, at man ikke går på kompromis. Det kommer vi til at snakke om senere, men nu er vi simpelthen så fiskeliderlige, at vi skal lige fiske et par timer her. Ja, for satan. Jeg kommer i hvert fald personligt til at suge så meget viden til mig som overhovedet muligt fra manden ved siden af mig. Fordi jeg har set en masse af hans videoer, før jeg kom ind på det her Just Fishing-koncept. Og han ved altså, hvordan man fanger laks. Det er helt 100. Jeg fanger ikke en skid. Jeg er ude med Søren flere gange. Jeg var sådan, det er bare gift. Jeg bare ikke fanget en skid. Vi har en ret dårlig historik med de laks der, men det kommer forhåbentlig til at ændre sig i dag. Ja. Forholdet nede, det er jo mega sol lige nu, og det er fucking varmt. Jeg har fået sindssygt meget sol allerede. Ja, det må man sige. Det finder tomater. Jeg er bare så sindssygt bleg. Man kan faktisk ikke være mere bleg, end jeg er. Men altså okay forhold. Så chancerne er der for en ny sten laks nu her. Vi håber. Og det er mega chancefiskeri nu her stadigvæk. Det er tidlig maj, og så vi håber på Lucky Punch, men en god fisk. Yes. Skal vi bare gøre det? Jo, helt sikkert. Let's do it. Der har faktisk været en del snak herude ved Skjernå om, at det er rigtig, rigtig skånsomt over for laksen at gå med net. Derfor så har jeg fået et net på ryggen. Jeg har selv sat sådan et par cykelelastikker på. Teorien er, at det er mere skånsomt for laksen, for du kan hurtigere lande den, du kan hurtigt få den i nettet, så du tager nogle minutter af din fight-tid, hvor du så mindsker ophobning af mælkesyre i musklerne på fisken. Og så dermed, når du genudsætter den, så har den højere overlevelsesret. Så det er fedt. Og så også, når vi godt kan lide at lave noget video her, så kan vi få laksen i nettet, og så er der lige ro på. Laksen den kan ligge og komme sig, så er der ro til at lige få næverne ned, få afkroget den, få styr på det hele, og så lige få taget et hurtigt billede af sted igen. Så jeg tror, det bliver godt med nettet, og jeg glæder mig til at prøve det her forhåbentlig i morgen. Nå, men hvad er status nu? Jamen, status er, at vi har gået og fisket i rigtig mange timer, og fanger rigtig lidt fisk. Der sker faktisk ikke så meget. Der er blevet taget nogle og indrapporteret et par lakser i løbet af i dag, men og det har været i morges, og siden da så har der faktisk bare været dødt. Men det er fine forhold, og altså, laksene gider bare ikke lege med. Så vi har været rundt på nogle forskellige pladser og tæsket altså voldsomt meget vand af. Og ved det også er helligdag i dag, så har der bare været, altså, det har været sort af mennesker. Det, lige meget hvor man kommer hen, så er der bare 20 biler og 40 mennesker. Men folk har fandme været glade. Ja, der er smil over hele banen hernede, så det er lækker, men smilet det har nok bare været lidt bredere, hvis der var en laks. Men man kan ikke få det hver gang. Nej. Det skal ikke være let, det her laksefiskeri. Så det er fint. Tag til Skjern, siger de. Der er laks. Nu er det jo sådan første gang, I sådan ægte er med. Nu er vi jo med Andreas på tur. Ja, præcis. Og nu skal I gøre, hvad der bliver sagt. Så nu skal vi jo hjem, og så skal vi have tændt op i bål, så skal vi have nogle øl, og så skal vi bade i åen. Jeg ved, du elsker det. For real? Ja, jeg selvfølgelig skal det. Du er klar over, at det er så koldt lige nu, ja? Jeg ved det godt. Jeg har lyst til at se din blege krop. Jeg kommer til at gøre den nøgen, så. Ja, det er rigtig godt. Jeg finder et åkandeblad eller et eller andet. Et meget lille åkandeblad. Altså, skal vi jo? Ja, det skal vi.
Ja, vi er Der er et gammelt ordsprog, der siger, at du kan ikke fange laks i en å, du ikke har badet i. Så er det sgu derfor, jeg fanger noget. Du skal være et med naturen. Det bliver koldt. Og så kommer Nikolaj Korsson forbi med lidt krydder. Han sagde mig en fin fyr. Han er sammen fin, og han har også han har en kasse bajer med, og det er faktisk sådan... Kæft, han er en fin fyr. Det er sådan, man bliver en fin fyr. Så det bliver rigtig hyggeligt. Det bliver mega nice. Peace! Som sagt, så er vi sådan ved at være lidt nået til enden for dagens fiskeri, og det har været en fed dag, men det er sgu lidt chancefiskeri nu her. Så det er ved at være fyraften. Vi skal fiske lidt hjemme i lejren og hygge, og vores gode kammerat F, han kommer forbi. Det bliver fandme hyggeligt. Yeah! Nu er Stormester F kommet, den gamle kammerat, som mange derude kender fra de gamle film. Yeah. Og han har... Godt at være tilbage. Ja. Skulle lave det her lorteklip igen. F han elsker at være med forbi. Og han har Grand Surprise med. Nu skal vi have en... Til unboxing. Ja. Live unboxing. En god gang knor. Mm. En god gang knor. Og klassikeren. Carbonara. Carbonara fra Knor. Det er altså, de er så sindssygt gode, dem der. Det kan jeg virkelig anbefale. Så kæft, det smager godt. Junglevål. Ja, ikke dårligt. Noget friskmalet kaffe til Aeropress. Nej, vi skal have Irish Coffee. Til Irish Coffee. Det skal vi klasse. Ja, vi skal mega meget Irish Coffee. Så er der ketchup. 2 gange hjemmelavet kartoffelsalat. Ja. Hvad er det? Ja, fuck det. Barbara di Asti. Og dips. Ja, klassikere. Lidt flere klassikere. Ja, flere klassikere. Kæft, det er godt. Mere Irish Coffee stuff. Very nice. Det er Tullamadu. Portvin. Altså, er der noget, du ikke har i den kasse der? Og til Andreas. Ja, pølser. Ja, det er gode pølser. Og til at slukke tørsten. Ja, fedt. Så det er faktisk det er pølsevitaminer, og det er bajer. Den samlede lakse kostpyramide. Jeg tror bare, vi skal bruge det hele. Kæft, det bliver hyggeligt. Det er ligesom i gamle dage, det her. Ja, det er det. Har du chips? Men jeg har chips. Chips. Har du chips med? Du plejer altså at købe øl og chips. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Vi er nu kommet ud på den jyske hede, og herude der er der rigtig, rigtig mange specielle dyrearter. Og hvis man er helt stille herude og lytter, og går rigtig stille og sniger sig rundt, så kan man opleve sådan noget der. Og den er vild. Og hvis vi tager et lidt tættere blik på vilddyret. Fuck sake. Fuck det lort. Jeg tror hellere, vi må til at komme væk inden det her. Det går galt. Timber. Ja. How much? Hey, så er der brænde, mand. Dræs, vil vi brænde? Så har vi fået fyldt op i bålet deroppe, og mens gutterne de laver mad og lige gør klar til det, så er jeg lige listet hernede til åen for at gennemgå det grej, vi bruger her ved åen, når vi fisker. Fordi der er rigtig mange af dem, der følger med herinde, der har spurgt ind til, hvad vi bruger grej og hvordan vi rækker det til osv. Så det vil jeg lige gennemgå for jer derude. Vi starter fra en ende af. Først og fremmest så bruger vi Space Spin, og den jeg er gået over til at bruge nu, det er en 15-50 gram, som er den nye. Det var den, jeg snakkede om første videoen, og den har vi lavet til det her forårsfiskeri efter lidt voldsommere laks og også typisk lidt højere vandføring. Hjul vi bruger,
Det er Dive Certate. Det er 3000. Hvis du bruger et Shimano, så vil du gerne op i et størrelse 4000 hjul. Og det er den størrelse, som all-round passer bedst til åfiskeri herhjemme. Herpå, der har jeg en 0,17 mm Fireline. Og det er sådan set lige meget, hvad det er af brand, synes jeg. Jeg synes ikke, det gør den store forskel. Du skal heller ikke kaste mega langt her ved åen. Så jeg synes, at det meste det er rigtig fint, så længe der har en god brudstyrke. Farve på Fireline, det er sådan lidt religion. Min gode kammerat Torben, han siger, at hvid er super godt, fordi det vil alt andet lige give en mindre silhuet op mod himlen. I og med, at hvid, det reflekterer jo lyset tilbage, hvorimod hvis du havde en sort fletline, jamen så vil den absorbere, og så vil du have en sort silhuet op i overfladen, så laksen bedre vil kunne se din line. Det er jo hvad man tror på, men jeg går med hvid, fordi det siger Torben. Så går vi herned til, hvor vores fletline den ligesom skal hæftes på vores forfang, og der har jeg det, der hedder en knot og knot, som er hægtet op på en svivl. Og grund til at gøre det er fordi knot og knot, den gør, at som navn siger, at du binder ikke en knude på din line. Og til at starte med, der er de gamle herude, som virkelig har styr på, at de sagde, at du skal bare bruge en knot og knot. Så tænkte jeg, jeg synes, det ser gyseligt ud. Jeg synes virkelig, det er grimt. Men så efter at have knækket linen på 3 laks, så var jeg sådan, okay, det kan godt være, at jeg skulle begynde at lytte lidt til, hvad de rent faktisk siger. Og det er super, fordi i og med, at du ikke binder en knude på din fletline, så bibeholder du 100% brudstyrke på din flet. Og det vil man jo gerne. Så det er super. Og så har du en svivl her, fordi den vil du helst ikke have nede ved din spinner. Hvis du har den nede ved spinneren, så vil du i dit kast kunne komme til at hægte op omkring linen, og så fisker du ineffektivt. Og du vil i teorien kunne forstyrre en laks derude, som du ellers ville kunne have fanget. Så derfor så har vi flyttet svivlen herop. Også i og med, at du har en spinner på, så kan du rotere op i din svivl, og så kinker din line ikke. Så det er vigtigt. Så de her 2 ting rigget sammen, det gør, at du egentlig opnår alt det, du gerne vil med dit setup. Så herpå så har jeg 0,40 mm spey fluorocarbon. Grunden til, at det er 0,40, det er, fordi det skal have en rimelig voldsom brudstyrke, men også fordi, at du vil faktisk gerne have en ret tyk line. Og det er på grund af skånsomhed over for laksen. Hvis du har din fletline direkte i din spinner, så har du fletlinen, der skarver op og ned ad siden på laksen, og det smadrer altså den slimlag, og det er virkelig ikke godt. Det er altså noget, de kan gå hen og dø af på grund af svamp og så videre. Så dejligt tyk forfang, det er super lækkert. Det er godt, fordi det kan holde til nogle tæsk, og det er også godt for laksen. Og så vil du egentlig gerne have det op i en okay lang længde, så selvom du snor linen rundt om laksen, så kommer du ikke op og rammer svivl og knot og fletline ind mod siden på laksen, så du skal også have et okay langt forfang på. Valg af avn, der bruger jeg altid FC-spinner. De fås i et hav af varianter. Her i det tidlige forår, der bruger vi tit nedstrømsspinner. Men nu her, da vi har fået lidt varme, og jeg begynder at tro, at der gerne skulle komme lidt laks snart, så er jeg gået over til opstrøms. Og det er en 16 grams, og det er den her farve i gul og orange. Og de er bare super gode her i det tidlige forår, fordi de laks, der er derude, de skal gerne bare kunne se dit navn. Der er ikke så mange laks, og når du så finder dem, så er de typisk til noget. Så derfor så vil du gerne have, at de kan se dine spinner rimelig tydeligt derude. Så det er setupet, vi fisker med herude. Så jeg håber, I kan bruge det til noget, og jeg håber ikke, I synes, det er et lort setup. Jeg håber, I synes, det er lækkert. Jeg kan rigtig godt lide det, og jeg synes, det fungerer rigtig godt. Så kommer Korsholm lige om lidt. Du kysser. Hold da kæft. Nikolaj's in the house. Oh shit. Du får bare stukket kamera direkte i hovedet. Korsholm er kommet, og han har chili con carne med. Han har masser af chili con carne. Og han har også chips med. Og chips. Så vi sidder lige og venter på, at chili con carne bliver varm. Risene de lige bliver lavet. Vi popper lidt Smirnoff Ice. Nå, det må jeg ikke sige, eller hvad? Nej, det er fucking øl og whisky. Shit, man. Jeg har sagt til dig. Ja, vi popper lidt øl og whisky og Smirnoff Ice. Altså, det er en god afslutning på en fisketom dag, vil jeg sige. Ja. Lækkert. Ja. Så er det slut på dagen. Det har været sindssygt hyggeligt. Og vi siger tak til gutterne, vi siger tak til Korsholm, og vi siger tak til Korsholms mor. Mega lækker chili con carne. Sindssygt chili con carne. Altså en spidse. Du må godt komme med næste gang. I morgen er planen, at
I tager over. Simpelthen. I filmer. Yes. Det her det er jo del 1. Den kommer ud her på kanalen i morgen. Der filmer I del 2, og den Lige kommer ud præcis. på jeres kanal. Og det bliver mega lækkert. Så altså, vi regner med, at vi skal snakke lidt teknikker til, hvordan vi affisker åen i morgen. Nu har der været en del grejsnak i dag med stæng og setup og så videre. Så i morgen der tager vi lidt affiskning og forhåbentlig lidt flere laks, end vi fik i dag. Sådan er klar til. Ja, det tror jeg. Stort, mand. Tillykke. Tak. Det er klasse. Ja. Vi skal lige være varme. Ja, vi har varmet op Vi i dag, kommer så i lidt morgen det sent ud bliver i dag. Så i morgen, der tænker vi, at det giver max gas for morgenstunden også. lige præcis. Så hvis det er noget, I er interesseret i at følge med, så skal I bare lige over på vores kanal en gang og tjekke den ud. Den kommer meget snart der i hvert fald. Det bliver ret frækt. Ses i morgen. Beats.